Trykker du på den der? Ja. Lotte, nu hvor du skal giftes, så har jeg... Lotte, nu hvor du skal giftes, så har jeg noget. Lotte, nu hvor du skal giftes, så har jeg noget at sige til dig. Lotte, nu hvor du skal giftes, så har jeg noget. Lotte, nu hvor du skal giftes, så har jeg noget at sige til dig. Hvad? Sig far. Jeg er din far. Hvad har du noget at sige til dig? Hvad er det, lille Lotte? Jeg er jomfru. Hvad din lille... Hvad har du noget at sige til dig? Hvad er det, lille Lotte? Jeg er jomfru. Din lille... Du har svaret så meget på skideren. Og penge også. Vi er samlet her i dag, for at vie dette ekstremt lækre hug. Og så denne. Vi er samlet her i dag, for vi er dette ekstremt lækre. Optagelse 12. Præsten står og snakker. Vi er samlet her i dag, for vi er dette ekstremt lækre hug. Dette ekstremt lækre hug. Og denne kvinde. De har kun kendt hinanden en lille stykke tid, og de mødtes over en dating-side, vi kalder... Hvad nu ned? Disse to mennesker har kendt hinanden et kort stykke tid, og mødtes over en dating-side, der hedder slimfilms.dk. Men jeg håber, de kommer til at ære hinanden, som jeg er. Det er fandme en flot ceremoni, men det var man skulle sige. Ja, vi er der skal giftes. Men der er nu noget mistænkeligt ved en præst der. Ja. Det er lidt svanset. Ja, en svanskepræst. Fandme skidt. Ligesom jeg er denne mand. Ligesom jeg er denne mand. Du er kun... Nå nej, for helvede. Du kan godt nok være mig, din billige luder. Men alligevel vil du, Lotte, tage denne præmietyr til din ægte mand at være og give ham nydelser, som han har fortjent. Som jeg lige så godt kunne have givet ham. Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Og så tilspørger jeg dig, Kenny. Vil du tage denne billige luder til din slave bitch at være? Og ære hende? Nej, du skal ikke ære hende. Du skal bare være der. Ja. Vil du virkelig tage hende? Ja. Er du bombesikker? Ja. Action. Haha, en bombe er ikke sikker. Hvad? Kom nu videre. Okay, men jeg er altså bare... Okay, men jeg er altså gratis rabatkort til McDonald's. Nej tak, du. Er du på, Lotte? Ja. Så kører vi sgu hen Jeg til fik ikke fest. noget stemme på der. Er du klar, Lotte? Ja. Så kører vi til fest. Ja, så er vi ankommet til festen, lille Lotte. Du cykler bare nogle rundt. Ups. Det er en dejlig fest. Ej, fuck. Ups. Jeg lagde højt kamera sådan her, så det gjorde sådan der. Det lyder mega larmt. Og hvad så? Tre, 2, 1. Det er en dejlig fest. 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 Hvorfor sagde du? Det er jo spændende med dig. Ja.
godt, du kunne møde op. Jamen, det var mit drøm. Oh no. Vil du gerne have den hand, der ser det? Der gør det for dig? Nej. Og jeg vil lade det, det skal sgu for en smule med. Fuck, det tager lang tid. Kend er bøsse, kend er bøsse, kend er bøsse, kend er bøsse. Hvorfor? Godt, ja. Nej. Jeg tager op for det, jeg sprød op, og det kan godt blive mindre rav. Rager du på mænd, Kent? Nej. Ja. Og du blowjob af en duk. Nej, det er han jo. Det er godt nok en dejlig fest. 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 Ja. For helvede, der er ikke mere batteri. Thomas, det var godt, du kunne komme. Så, Lotte. Skal du også gå. Ja. Lille Lotte. Nu er det jo dit fjerdebryllup, og det skal sgu fejres på manér. Jeg har jo kendt dig siden du var 3 år gammel. Ja, hvor vi havde gode tider. Men der vidste jeg ikke, at du var min nevø, så jeg kom sgu ikke på besøg. Kenny! Nu skal der sgu passe rent op på en grimme kælling, hvor jeg sgu som en søster for mig. En rigtig grim søster, man har lyst til at slå. Og Lotte, jeg håber sgu det lykkes fjerde gang. Fjerde gang lykkes gang, som man siger. Og Kenny, jeg håber sgu du har pengekassen i orden, og der er kraftigt med dyr i drift. Og farmand, nu må du sgu fandme også være glad for at slå med den sove. Godnat. Hov.